Hej, jeg er Erik Poulsen fra DK Waterfowl Archery Import, DKWA. Vi vil gerne vise jer i nogle korte sekvenser her, hvordan man bruger vores kald. Det, der er nødvendigt med de fleste moderne kald i dag, det er, at man putter noget lyd i, på en eller anden måde, bruger sin stemme ind i kaldet. Så jeg vil vise jer her. Lad os lægge ud med at tage Greylag Hammeren. Utrolig populært kald, Greylag Hammeren. Og det er et decideret grågåsekald. Også her med Greylag Hammeren er det meget nødvendigt, at man putter noget stemme i. Hvis I har set os på tidligere videoklip, så kan I se, hvordan man bruger fingrene på forskellige måder, som back pressure og som resonansrum. Men når man skal øve sig på det her, så glem alt om det i første omgang. Det, der er nødvendigt og det, der er vigtigt, det er, at man får de rette toner og de rette lyde ind i kaldet. Så den bedste måde at gøre det på, det er faktisk at vende den om og puste ind af bagsiden i første omgang. For så kan man nemlig høre, om man gør det rigtigt eller forkert. Den begynder lyden på det her kald, det er faktisk at sige dø. Præcis som hvis man som dreng vil lege med maskingevær og siger dø. Det er faktisk det, man skal sige ind i kaldet. Det, der er meget nødvendigt, at man ikke gør, det er, at man skal ikke puste kinderne ud. Det vil så sige, det er ikke ligesom, man skal puste balloner op eller noget, hvor der kommer luft op i kinderne. Luften skal komme ned fra mellemgulvet direkte ud. Præcis som når jeg siger dø. Hvis jeg bruger lyden sådan her og siger dø, puster ind af bagsiden af kaldet. Prøv at høre. Og der skal jeg altså lidt tryk på igennem. Vender jeg kaldet om, og læg mærke til, at jeg bruger ikke noget med fingrene, jeg holder bare midt på kaldet. Kommer man ikke med denne her lyd fra sin stemme af, og bare puster i den. Så det kan jeg godt høre, det går slet ikke. Stemme i kaldet, som jeg sagde lige før. Det er første trin. Det næste trin, det er egentlig meget nemt. Man skal bare forøge lufttrykket. Det vil så sige, at man skal sige... Så bliver det sådan her. Så I kan høre, at den ligesom knækker over i tonebladet helt automatisk, ved at man forøger sin luftflow. Når man kan det, det er grundlydende, så kan man begynde at sætte dem sammen på den korrekte måde, med at enten puste hårdere eller mindre hårdt, og så kan man begynde stille og roligt at bruge fingrene som resonansrum. Så bliver det sådan her. I første omgang kan man bruge en hånd, det er også udmærket, og det er det, man for det meste bruger, når man ligger skal klar til at skal skyde. Man har den ene hånd nede på geværet, den anden hånd, der bruger man så til at lave sit luftflow. Men hvis man skal have endnu flere lyde ud af det, så er det godt med to hænder, for at ligesom forøge sit resonansrum. Hvis man skal have de meget dybe lyde ud af det, så er det bedst, man bruger to hænder. Det kan I godt høre. Den lyd, det er meget nødvendigt, at man kan frembringe, når det er, at gæssen er tæt på. Fordi det er ligesom lyden, grågæs siger, når de går på jorden og forager og taler indbyrdes med hinanden. Og det er der mange af jer, der har hørt, hvis I har været ude og scoute lidt og kigge på en flok grågæs. Så det er nødvendigt at kunne det. Men når vi ligger i skjulet klar, så ofte så bruger vi enten en hånd eller måske slet ikke nogen hænder. Det er for at få de høje lyde af det. Og så er der mellemtonerne, der åbner jeg ligesom fingrene sådan. Så kan I høre, den der lyd, det er rigtig grågåseagtigt. Så det er et samspil mellem lufttryk, stemmeføring og fingrene på de forskellige måder. Så får I de helt rigtige lyde ud af det. Så det er bare om at øve sig, så skal det nok komme.